I den her uge skal vi alle sammen i berøring med nogle forskellige materialer, som på en eller anden måde har været igennem kroppen. Så vi skal ikke arbejde med pensler eller lærred eller sådan traditionelle materialer, vi forbinder med maleri. Det giver bare sådan et nærvær, som er anderledes end hvis det har været pensel, er der jo en distance mellem mediet og kunstneren, hvor her kan man sådan direkte aflæse, at der har været en krop til stede, eller der er nogle malerier, der er blevet malet med fingeraftryk, og det vil man jo ikke kunne skabe på samme måde, der er illusionen med pensel. Startede jo ud med at have to skal man sige, udfordringer om dagen. Så folk er blevet rimelig... de har fået en masse fix til at angribe, hvordan kan man skabe et værk på. Vådt akrylmaling på voksdug, og man skulle hele tiden sådan arbejde med det der hurtige udtryk og viste ud igen på det der voksdug. Så fik de lov til at arbejde med chokolade, som de smeltede og lavede billeder ud af. Blod, ler, tjære, som blev så taget bare. Det var lidt for giftigt at stå med, men så har de også faktisk blevet udfordret i at skulle lave en performance. Det var en performance i 3 timer i dag, hvor 3 af eleverne de lavede sådan en kæmpe stor tegning på pladsen foran Aros. Og hvis man går op i regnbuen, kan man se den fulde tegning. Ja.